Goddag og velkommen til en vlog. I dag der er det lørdag for helvede. Og jeg sidder her og chiller lidt. Dog så havde jeg lavet sådan et, jeg havde lavet et indslag på min Facebook om, at I kunne skrive nyheder, nyhedsopdateringer til mig. Totalt ligegyldige nyheder, og så var det at læse dem op. Og det prøvede jeg for så vidt muligt at gøre. Men det fuckede lidt op. Det var lidt svært ligesom at kigge kameraet og huske alle nyhederne, så det blev ikke rigtig til noget. Det jeg tænker mig at gøre er på et senere tidspunkt, når Dutycore engang kommer på Skype, så vil jeg få ham til at prøve at se, om jeg kan få ham til at lave et XSplit klip, fordi så kan jeg nemlig have flere kameravinkler og sådan noget ind i XSplit og så optage via det. Og så lave en nyheder, hvor jeg rent faktisk sidder og viser siderne frem med nyheder og sådan noget. Det kunne være ret sjovt bare at sidde og chille med det, drikke lidt kaffe. Hvis nogen af jer der har set The Tech eller Tech Syndicate, så er det nogenlunde det samme, jeg tænker mig at lave. Dog så er det måske lidt mere sjovt og lidt mindre seriøst end hans. Men det var sådan set bare lige det, jeg ville sige. Udover så er jeg glad, at det er lørdag, og solen skinner, og mit stativ, det virker bare pisse godt. Det var ikke, ja, det kører bare, og det vælter næsten ikke. Jeg kommer nok til at larme helvede til det der. Men, kære gutter, der er mange af jer, der ikke har forstået det. Der er mange af jer, der vil med at skrive til mig. Gex, film nu noget Battlefield 3, film nu noget Far Cry, kom nu med noget SimCity. Og jeg har stadig mistet de spil, og jeg har skrevet til Origin, jeg har dog ikke fået noget svar, så lige pt, der kan jeg stadig ikke spille dem. Og det ved jeg godt, det er lidt kedeligt, at der kommer noget fedt gameplay ud på kanalen lige i øjeblikket. Men der kommer altså gengæld Minecraft ud, når jeg lige får husket at lagt det ud, og der kommer noget Left 4 Dead ud, og der kommer noget Call of Duty World at War ud, og der kommer noget, hvad fanden har jeg mere optaget, Saints Row med Benny, tror jeg faktisk, jeg har lagt det hele ud af. Så der så kommer der ikke så meget ud af, vel for helvede. Men til gengæld så bygger jeg en ny computer næste måned, jeg tager lige at spare op en gang til en ny computer. Det bliver en Haswell computer, vandkølet Haswell 4740K, tror jeg den hedder. Det er altså i7 4 generations processor, mega awesome. Og til det har jeg købt 16 GB Vengeance RAM, også 1800 MHz. Og de skal sidde i et Sabertooth Z89, 89, jeg kan ikke huske hvad det hedder, du må ikke fange mig på den. 79, jeg kan ikke huske hvad det hedder. Det er i hvert fald Haswell platform, så I kan jo altid gå ind og prøve at se om I kan finde det i nogle Haswell motherboards. Og det skulle være rigtig lækkert, så jeg købte en Kingston 240 GB SSD også, som skulle være 500x500 read and write. Så det er super awesome gaming gear, og jeg har købt det rigtig fedt. Jeg har ikke købt det endnu, men jeg har lavet en indkøbsliste. Nu skal vi lige se, det bliver først i næste måned. Der kommer lige så kun en uge her, hvor jeg vil slappe lidt af. De næste 3 uger vil jeg slappe lidt af, hvor jeg prøver at lave lidt med min kæreste og tage på nogle ture rundt omkring i Danmark. Så der kommer nok ikke video op hver dag, der kommer nok kun video op hver anden dag, og det må I lige overleve, fordi jeg skal også have lidt pause en gang med for YouTube, ikke? Men der kommer i hvert fald lige sådan en periode på 3 uger, sådan cirka, hvor jeg bare lægger video ud hver anden dag eller et eller andet, få min server til at gøre det. Og så udover det, så ny computer, og den er købt, så ny spilletid. Og I skal ikke, altså der er mange af jer, der har sendt mig koder, jeg sagde i sidste video, I skulle sende koder til mig, til Steam Keys og sådan noget, fordi altså... Ja, jeg vil rigtig gerne have dem, men jeg vil bare have det dårligt med at få dem fra jer. Jeg vil hellere selv købe det. Udover det, så har jeg overvejet at købe spillet, der hedder Rollercoaster. Et eller andet, jeg ikke... Hvis I kender Sips, Yogscast Sips, så filmer han blandt andet et rollercoaster-spil, hvor det gælder om at lave en forlystelsespark. Og det vil jeg rigtig gerne have også, så jeg kan filme lidt i det. Så derfor så går der lidt tid, hvor der lige vil være lidt ubalance, lidt mærkelige ting på kanalen, hvor der ikke kommer så mange videoer ud. Og det er fordi, jeg skal købe en computer, og så skal jeg lige købe det spil også, som jeg mistede, dengang jeg formateret. Og sådan er det bare. Det er der, jeg gør ved. Og i dag er det fredag, når jeg står lige her. Jeg kommer til at klemme mig selv for hårdt. Det gør jeg den as, når det ikke er meningen, at man skal stå og klemme sig selv i plunkene. Jeg har dog bukser på, det kan jeg ikke bevise lige nu, det kan jeg faktisk godt se bukser. Masser af bukser. Måske ikke kigge dernede. Klammes. For en blækker mand, så kigger dernede. Puh, nej. Men jeg havde tænkt mig at lave noget, der hedder Random Nyheder. Men som sagt, Dutycore skal lige lave et eller andet. Ja, det er min designer. Tjek ham ud. Han hedder Dutycore på YouTube også. Han laver også nogle medieting til mig, fordi jeg er så spasser til det. Og jeg er også spasser til at redigere, så det bliver sådan lidt noget kopis. Sådan lidt... Men altså, jeg vil prøve at se, at jeg ikke kan få det smækket sammen ordentligt. Nu har jeg jo min her Pogbox og min Avimedia Box, så jeg kan... Om nogen får det sat rimelig fedt op i XSplit, til dem der ikke ved det, 2 sekunder. Så kan man lige af den her putte et USB-stik i. Hold da, man vil ikke sådan her. Putte det USB-stik i herover til computeren, og så kan man faktisk køre lige meget hvilket skærmsignal man har igennem den her plus lyd. Og så kan du faktisk optage det hele og putte det ind i XSplit, sådan så XSplit kan optage igennem den her. Og det er pissehamrende smart, fordi så kan du for eksempel, hvis nu har det her videokamera, som jeg har, det har en HDMI-udgang til display, hvis man sætter det til TV'et. Der kan jeg faktisk sætte det HDMI-stik ind i her, og så kan jeg få
det billede, jeg har på det her lækre kamera over på min livestream, så kan jeg bruge det her som webcam, og det er faktisk rimelig fedt. Og det er takket være sådan en boks som det her, eller en Hapok-boks, som ligger lige herovre. Jeg kan ikke lige vise jer den. Det kan jeg faktisk godt, for jeg har ikke noget porno, det kan man skrive på lige nu. Jeg kan ikke egentlig kan se den, jeg skal lige vende min skærm om. Den er lige nøjagtig der. Zoom ind! Tak for det. Det er også en super lækker boks. Virker pissearmerne godt. Vender vi kameraet om igen. Så den kan man også gøre nøjagtigt det samme med. Hvad der kører bedst, ved jeg ikke, men jeg ved, der kommer en masse nye opdateringer til den her. Jeg vil komme en video med det, om ikke andet så om et par måneders tid. Jeg ved godt, det er meget lang tid, men jeg har en rimelig stram tidsplan, så derfor så kommer der først en video med det her om lang tid. Udover det, så modtager jeg på mandag mit sponsorerede Gigabyte-tastatur. Det er et mekanisk tastatur med MX Cherry Red, mener jeg det er, knapper på. Det skulle være super sweet. Jeg glæder mig virkelig meget til at unboxe det for jer, der sidder derude og teste og vise, hvad sådan et high performance mekanisk keyboard det kan. Og hvad er forskningen på et mekanisk keyboard og et membrantastatur? Come on, I skal da vide det, det skal I da, for helvede! Udover det, dengang jeg formaterede, mistede jeg også med Sony Vegas. Så uforudset årsager kan jeg ikke huske koden, så derfor så kan jeg ikke få hende den ned igen. Så derfor så er den her ikke klippet, jeg har ikke klippet videoen, jeg undgår bare at holde pause, når jeg snakker. Så derfor så føles det som et stort vandfald af lort, som jeg bare står heller ud over og I slukker det bare. Bare mere, det skal bare have det. Jeg snakker ikke hurtigt, jeg er ikke på coke. Jeg har bare drukket lidt meget kaffe, tror jeg. Jeg skal lige have en kop igen. Det er meget uprofessionelt at få lavet kameraet, hvis man snakker sådan noget. Ydermere er der ikke andet end at sige, at kanalen stadig vokser utrolig voldsomt. Jeg forstår ikke helt, hvor det er. Altså 81.000 subscribers, mand. Hvad sker der? Altså, come on. Jeg er ikke engang god til at redigere. Altså, hvad er det, der gør, at I subscriber så meget? Jeg er spasser til at redigere. Jeg er spasser til at sætte noget fedt op. Altså, eksempler på folk, der er gode til at redigere, det er for eksempel Coolest Brothers, eller Stupid Ågaard, sådan her. De kan fandme redigere, så det bliver så fedt med tekst og effekter og zoom og oh my god. Jeg kan ikke lave en skid af det, for helvede. Jeg er retarderet til computer. For alle, at jeg er retarderet. Nu står jeg og trykker på den her. Den ligger lige over. Men ja, der kommer en ny computer, og jeg henter de nye spil, og der vil gå med en lidt død periode på kanalen og sådan noget, men det må I sgu lige overleve. Altså, det er sgu lidt stressende at være mig en gang imellem. Jeg skal underholde 82.000 mennesker dagligt, og det kan godt være lidt hårdt, især når man har fået meget kaffe, så... Det skal ikke tage af. Men tusind tak, fordi I er så flinke ved mig i kommentarerne, og tak til alle de besked, jeg får. Der er også de enkelte retarderede, der stadig spørger, Gex, må jeg ikke få din Skype? Gex, jeg ved godt, du ikke gider at filme med nogen. Vil du ikke filme med mig? Det var sådan, du har lige sagt det selv, så hvorfor skulle jeg filme med dig? Sådan, Gex, jeg ved godt, man ikke må slå folk ihjel, men må jeg godt slå folk ihjel alligevel? Nej, må ikke for helvede! Men det er sommer, og der er sommerferie til alle jer derude, så husk at gå ind og se en masse videoer. Kig på dem, se dem igen, gå tilbage og se... Mig og Martins, eller Nartin.dk's første Tiltag Let's Play. Det var faktisk meget fedt. Så skål. Udover det, så vil jeg ikke anbefale jer endnu at skifte til Minecraft 1.6.1, fordi at det... Der er ikke lavet nogen tekstepacks til det endnu som sådan. Det skal ind i den, der hedder Resource Packs folder, og Chef Swax Pure BD Craft har ikke lavet en 1.6.1 endnu. I hvert fald ikke, hvad jeg siger. Det kan godt være, de har lavet i dag, men så håber jeg, altså... Så må jeg lige tage mig ret og sige, okay, vi har altså lavet en, og så har link til den gerne, så kan jeg putte den ind. Fordi jeg har også mistet en Optifine, fordi at det åbenbart ikke så nemt at installere mods i 1.6.1 udgaven af Minecraft, som det var i de andre. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle laves så besværligt pludselig. Men det er åbenbart blevet lavet meget mere besværligt, og så er det desværre. Og med de RAM, jeg har, og den CPU, jeg har lige i øjeblikket, der... Jeg ved ikke, af en eller anden årsag, så har jeg bare aldrig kunne spille Minecraft fuldstændig smooth. Lige meget, hvad fanden jeg har købt. Det er fuldstændig åndssvagt. Så nu kører jeg kraftedeme med Intel, den der 4740K, som jeg snakker om, og nogle psykopatiske RAM, SSD'er, to nye harddisk på 1 TB, red drives, så de bare kan fyre en masse data af, og et Sabertooth bundkort, som er, det er så sweet, fordi det er armorplate, det er ligesom Benny Ones, det er bare tal nyere, det skulle være rigtig lækkert, og så håber vi på, at det går noget bedre der. Men tak fordi I har kigget med i hvert fald, mit navn er Gex, husk at bære over med videokanalen i øjeblikket, der er... begrænset indhold tilgængeligt, og jeg laver måske meget af det samme spil. Den anden side har jeg optaget 7 random gaming af Call of Duty World of War i træk, så der kommer nok meget random gaming med det ud. Men til gengæld kommer der også noget Left 4 Dead ud med Arne R.U.C., Benny One, Mr. Nej, ikke den. Hvad fanden er der mere? Kæft, mand. Rockeren har jeg også filmet noget Left 4 Dead med, så der kommer også lidt med det. Det kan I jo glæde jer til i løbet af de næste 3 uger eller sådan noget der stil. Men ja, på mandag, det vil sige i dag er det lørdag, det vil sige i overmorgen, vil der komme en video ud, hvor jeg unboxer et
mekanisk tastatur, og det bliver så sweet. Altså, det bliver virkelig lækkert. Men ja, tusind tak, fordi jeg kiggede med. Mit navn er Gex. Husk at passe på jer selv derude, og lad nu være med at være så hated, altså. Jeg sletter alle hate i hate beskeder. Jeg forstår ikke, folk gider. Jeg hader dig. Du har mange shops. Fuck dig. Jeg kan ikke bruge shopsen. Jeg kan ikke sælge dem. Jeg kan ikke sælge mine shops til nogen. Altså, jeg får ikke noget ud af det alligevel. Så what the fuck? Jeg kan ikke redigere. Jeg fortjener det slet ikke. Ej, det er gas. Vi ses alle sammen. Jeg håber, I nyder den her video, fordi jeg har fandme nyt at lave den. Og drikke noget kaffe. Så vi ses. Ha' det rigtig godt. Gex Velsigne er. Bye bye.